Tak til Sara og Carl. Og velkommen i parken, drenge. Tak. Ja, fortæl mig lige, hvordan har det egentlig været lige at låne Sara for en aften? Altså, det her program handler jo om X-Factor. Og den her pige, hun er X-Factor! Det tror jeg godt, vi kan blive enige om alle sammen. Hvad vil du sige er hendes største styrke egentlig, Lav? Din største styrke? Ja. Det er hendes fucking charme, altså. Fuck Sara. Din lækker buks. Lækker buks, Sara. Hør nu her, du har tidligere kaldt dig kæmpe fan af de Lækker buks, Sara. Ja. Hvordan var det så egentlig lige at stå på scenen her og fyre den af med det? Det var jo helt vildt. Altså, stå med de her drenge og så i parken. Så bliver det faktisk ikke vildt, det gør ikke. Var det